Vi er en tid med en masse skift og en masse frygt, og derfor et kæmpestort behov for et løft. Og det kan føles håbløst i forhold til, hvordan man plejer at arbejde med ting i vores verden. Jeg er en, som arbejder på nogle andre måder, og har opdaget også, at hvis det virkelig skal lade sig gøre, sådan som jeg føler, man kan arbejde med at løfte samfundet og hele sig selv og planeten og befolkningen, sygdommen og så videre, katastrofer, så bliver man nødt til at arbejde sammen. Man bliver nødt til at arbejde sammen bevidst i grupper og at få noget vortex, noget energi, noget fælles bevidsthed op at køre, som kan sprede sig, som man kan arbejde indeni, og som man kan arbejde med at stråle ud fra. En bevidsthed, som er healet og balanceret og sjov, stærk, ny og meget harmonisk, og som er en, der elsker naturen, elsker kroppen, og elsker alt det multidimensionelle. Og jeg har brug for, at flere af jer, som arbejder med de her ting, har lyst til at gå sammen om det sammen med mig. Jeg starter den her gruppe op. Ny gruppe op. Og det handler virkelig om, at fange den passion og motivation, hver enkelt har, og få jer tændt op på jeres egen intention, min egen intention, for ens egen behov skal lykkes, og så forstå, at man kan speede den proces op med at få sin egen behov til at lykkes, hvis man tør arbejde sammen om den slags energi, og tør at favne, at der er brug for, altså at grunden til, at man har de her behov for at få opfyldthed i sit eget lille bitte liv, det er fordi, der er brug for den energi, man får ud af det, til at arbejde med healing af sygdomme på planeten, for eksempel. Ubalancer i samfundet, politik, økonomi, verdensøkonomi, forurening. Hvis vi skal løse alle de her problemer, vi har på planeten, så bliver vi nødt til at komme ind i en anden frekvens af tankegang og bevidsthedsmønstre. Og det er i den opfyldte følelse, hvor vi føler os personligt opfyldte, men det er jo ikke løgn, at man føler sig jo aldrig mere personligt opfyldt, end svarende til, at alle faktisk har det godt. At man kender, og helst alle. Det er inde i fornemmelsen af, at vi hører sammen alle sammen, men at vores fælles bevidsthed på planeten kan blive løftet, og at der kan komme nye idéer ind, og nye måder at strukturere vores samfund og vores oprydning her på planeten på. Det kunne jeg godt tænke mig at finde ud af, hvordan det føles, når det først kommer i gang. Så jeg laver den her gruppe, og du er velkommen.